Det giver en vis personlig tilfredsstillelse at lave et kunstværk i en vis forstand, ikke? Altså, nogen maler, nogen laver figur i lære, og jeg laver mix på 4-spors bottomtær, ikke også? På den tid, da verden endnu var ung og uberørt af mennesker. På den tid, da verden endnu var ung og uberørt af mennesker. 1-2-4 demo. 1-2-4 demo. 1-2-4 demo. 1-2-4 demo. Altså, indholdet er jo forskelligt. Det er meningen om at skabe noget. Eller ønsket om at skabe noget. Den er jo den samme.